Nej. Vil du selv lave dine julekort og tælle fra kort i år? Og vil du gøre noget særligt ud af dem? Så se med her, hvor jeg afslører, hvordan jeg gør noget helt særligt ud af det. I den her video, der vil jeg nemlig vise, hvordan jeg folder de her julekort. Motivet, hvis man kan kalde det, det er den klassiske japanske trane, som er et yndet origami-emne i Japan, som alle japanske skolebørn lærer at folde i skolen. Der knytter sig en anden meget særlig historie til den her fugl og det her motiv, som jeg vil dele med jer på et senere tidspunkt. Kortene ser sådan her ud. De kan have forskellige størrelser, afhængig af hvor langt papiret er. Og de kan bruges til til- og frakort og postkort og julekort. Og jeg bruger dem i mine lamper. Når jeg har solgt en lampe, så laver jeg et lille postkort med dem her i. Jeg vil anbefale, at du starter med at øve dig på sådan et her, bare sådan en halv af fire papir, som du lige deler, inden du tager dit flotte papir i brug. Men nu har jeg øvet mig, så jeg bruger det her papir. Og jeg starter med at folde det her hjørne ned. Sådan der. Og man kan bruge et lille stykke ben, et falske ben eller noget, hvis ikke man vil bruge sin nylon for meget. Så vender jeg papiret, og så folder jeg hen her, så det her hjørne hernede, det bliver helt skarpt. Og den flugter heroppe. Så åbner jeg her, og folder hernede, så vi får sådan et kryds. Og så skal man lige være forsigtig heroppe, fordi der kan papiret godt sprække. Det skal man lige være opmærksom på. Og så skal vi løfte her og åbne og lægge den ned til hjørnerne der. Og så folder vi her. Så skal vi have de her ind til midten i begge sider. Og så åbner vi der. Og så skal vi have fingrene ind her. Og så skal vi omvende den her fold. Det gør vi ved at åbne og finde folden heromme, og så vende den om. Og så lægger vi den derop, og så gør vi det samme i den anden side. Det kan godt være lidt svært at se, men der var den. Og så har jeg ikke fået skåret mit papir helt lige, kan jeg se. Det kommer efter mig her. Men så lægger vi den her over her, og så kan vi se, at det begynder at ligne tranen. Så kan vi folde vingen op her. Og så skal vi have lavet hovedet. Det gør vi ved at gøre sådan der. Sådan. Og når vi har gjort det, så er det sidste, vi skal gøre, det er at folde den her herind. Og sørge for, at der er plads til den der. Sådan. Og så er den sådan set klar til julekort. Den kan også laves i mindre. Så bliver det til- og frakort. Og det her papir, det var... Det er 3 kvadrater, sådan cirka. Så det er 10 og 30 på den led. Mine til- og frakort, de er mindre, og de har så et
A4-format her i stedet for kvadrat, og så bliver den lidt højere i det. Og hvis du bruger 4 kvadrater efter hinanden, så bliver den lidt længere i det. Der er mange muligheder, det kan du selv lege med. Jeg vil gerne se dine resultater, så hvis du vil sende dem til mig, så vil jeg blive glad. God fornøjelse.